Jeg hedder Mathilde Bjerregaard, og jeg har lige været på Clairvoyance Workshop hos Rikke. Det har været utroligt dejligt, og har fået lov til at mærke tilliden til, at det jeg mærker er rigtigt, og det jeg hører er rigtigt, og det jeg har brug for at sige videre er rigtigt. Og kunne give det videre og kunne hvile mig selv i forhold til det, er en kæmpe gave, som jeg vil tage med mig videre